Solar Cables har valgt at være her på Solar Safe-messen, fordi at sikringsbranchen er en spændende branche, hvor der bliver brugt rigtig mange kabler, og en branche, hvor der er hurtig udvikling på det aktive udstyr, og derfor er det også vigtigt for mig som kabelmand i Solar, at de passive kabler også er med på den udvikling.